Mit navn er Pia. Jeg arbejder på DFDS Crown Seaways som kok. Under min uddannelse havde jeg altid faktisk haft en følelse af, at jeg gerne ville ud at sejle, for det havde min far nemlig også været. Her ombord på skibet har vi forskellige muligheder i form af restauranter. Vi har både Italy, vi har bistroen, og så har vi også vores buffet. Når man er på arbejde i køkkenet, så bliver man roteret rundt en gang imellem, så man kan være lidt over det hele. Jeg har for det meste været i bistroen, og så ellers så kører jeg ud i det kolde køkken en gang imellem, hvor man laver for eksempel forretter og desserter til både bistroen og Italy. Herude der er det jo ikke kun at være kok, eller være bartender, eller være tjener. Der er ligesom også et ansvar for de gæster, man har ombord. Man får nogle rigtig gode venner, faktisk, i forhold til at det kollegaer, hvilket man ikke vil gøre så meget på land, føler jeg. Men fordi vi er op og ned hinanden i 14 dage, så får man sådan en bånd til folk.